Danmarks største talentjagt, og præmien på 250.000 kroner har tiltrukket deltagere i alle mulige og umulige afskygninger. Blandt de mere usædvanlige er en kun 14-årig pige, der aldrig tidligere har optrådt for et publikum. Jeg hedder Celine, og jeg er 14 år. Og det, jeg stiller op med, jeg tror ikke, at der er andre, der kan det. Og hvordan er folks reaktioner på det, du kan? Nogle bliver sådan lidt bange, og andre bliver sådan, wow, kan du mere end det? Og sådan noget. Jeg har faktisk aldrig nogensinde vist det på en scene før sådan for nogen. Hvordan har du det? Jeg er pænt nervøs. Men har du styr på det? Ja. Du kan det, du skal, ikke? Ja. Godt, jeg skal ikke gøre dig mere nervøs. Bare sige held og lykke. Senere lige. Hej med dig. Velkommen. Jo, tak. Og hvad hedder du? Jeg hedder Celine. Celine. Og hvor gammel er du? Jeg er 14. 14. Og hvad vil du gerne? Jeg vil imitere nogle dyrelyde. Er det rigtigt? Ja. Ej. Kan du sige lidt om, hvilke dyr, der er de allersværeste at lave? Det ved jeg ikke. Måske en hund. Ja. Den troede jeg ville være en af de nemme. Og larver er jo svære. Ja, larver er selvfølgelig svære. Ja. Men vi glæder os. Du skal bare gå i gang, når du har lyst. Ja. En falk. En kat. Og en abe. Og så en hund. For sig, altså. Det er da fantastisk. Når man kigger på dig, så tror man, at du skal lave noget ballet eller synge, og så skal du sige ligesom en ond dobbermand. Det er da fantastisk. Og så selv da du lavede hunden, havde du sådan en antræk som en chefer nærmest. Hvordan opdagede du, at du kunne... Altså, er det noget, du har gjort fra, da du var lille, eller? Jeg ved ikke, hvordan jeg opdagede det. Det er bare noget, jeg gør. Hvis vi gerne vil høre mere, så kunne vi bestille nogle dyr til næste gang. Jeg kan godt lidt flere. Du kan lidt flere? Hvor mange kan du i alt? Det har jeg ikke helt talt på. Okay, så der er mange? Ja. Altså, der er noget, du har mere til næste gang, hvis vi stemmer dig videre? Ja. Og må vi ikke lige høre et dyr til? Jeg ved ikke, hvad skulle det være? En gorilla, for eksempel. En hest, så. En hest. Imponerende. Yes. Det synes jeg er en succes. Det kan godt være, at det er en kortlivet succes. Det kan jeg ikke gennemskue, men det er en succes, at du får et ja. Ja. Det får du op for mig. 100%. Ja. Ja. Jeg er også overbevist. Det er ja. Det var fantastisk! Fantastisk! Ja. Ej, hvor var det vildt! Men jeg tror ikke, der er nogen her, der har hørt noget lignende nogensinde. Det var heller ikke. Jamen, hun lavede heller ikke en classic hest, vel? Hun lavede den sværeste lyd, en hest overhovedet laver. Den rigtige hest. Ja. Ja. De fleste vil sige... De sagde alle tre ja, og publikum stod op. Åh, hvor er det vildt. Ja. Celine overraskede dommerne.